Okay. Velkommen til Nordfyns Efterskole 2023. I dag der har vi valgfag, og vi skal rundt og se, hvad man har af valgfag her på Nordfyns Efterskole. Yes, så er vi nede til vores første valgfag her. Og hvad er det, I laver på jeres valgfag? Vi spiller sladder. Og hvad gør det så ud på? Vi spiller gossip. Det lyder rigtig hyggeligt. Yes, her har vi nogle af drengene på spiller sladder. Og hvad synes I om spiller sladder her? Vi synes, det er rigtig hyggeligt. Hvorfor synes du, det er hyggeligt? Det er fordi, man skal ikke rigtig lave noget rigtigt i skole. Man skal bare chille. Her på Nordfyns er der nogen, der ikke har valgfag på samme tid med de andre. Så de har fritid. Og hvad laver man så? Hvad har I så lavet i jeres fritid? Spis nudler. Ja. Er det godt at have fritid? Det er da meget fedt. Meget afslappende. Det er fedt. Yes. Yes, så står vi her med de smukke unge piger her fra Nordfyns Efterskole. Og hvad har I af valgfag? Pigespring. Og hvad gør du så ud på? Ja, det går ud på at springe. Og så er det kun for piger, så er der ikke nogen drenge med. Er det godt? Ja, det synes jeg. Det er hyggeligt. Næste valgfag her på NFE, Nordfyns Efterskole, det er volleyball. Og der er mange unge mennesker her, der spiller volleyball, som deres valgfag. Det er ikke en linje, så det er kun valgfag, folk der er interesseret for volleyball. Og de har ikke lige tid til at snakke med os, men vi tænker lige at stadig tage det med i videoen, så I har det fulde indblik af valgfagene her på NFE. Vi står her med Tobias, og han er på volleyball. Hvad synes du om volleyball? Det er sjovt nok. Tak. Og det er Magnus Pugdal, der saver. Et af de sidste valgfag, vi har lige for i dag her på NFE, det er styrketræning. Og her der lærer de smukke unge mænd ikke bare at blive stærkere, men teknikker, hvordan de skal løfte deres vægte, så de ikke bliver skadet, og så de får mest muligt ud af træningen. Så lad os lige finde nogle af dem, vi kan snakke med. Vi står her med Philip. Og Philip, hvad synes du om valgfaget styrketræning? Jamen, jeg synes, det er et fedt valgfag, at man ligesom kan lære, hvordan det er, at man ligesom træner ordentligt. Klasse. Og hvad er det i gang i lige nu her, hvor jeg kan se Bertram, han har det hårdt? Jamen, det er Nordic Hamstring. Ja, det er det, hvor det, vi ligesom træner baglåret for menneskeknæskade. Ja. Og Bertram, var det hårdt? Meget hårdt. Okay, tak. Og vores valgfag, det er social media, hvor vi så skal prøve at promovere vores efterskole her. Ja, og i dag så har vi jo så lavet vores første video. Det er første gang, vi har showet i dag. Så vi håber selvfølgelig, den er blevet god. Må vi gerne snakke med jer? Fedt. Ja, nu er vi kommet over i vangen og fået nogle flere, der har fritime. Og hvad har I lavet i jeres fritime i stedet for valgfag? Vi tager biler og har været i Superbrugsen. Ja. Og det er hyggeligt. Ja, det er rigtig hyggeligt. Fedt. Yeah. Nu har vi lige fanget Thor her, og Thor, hvad har du lavet i din fritime? Jeg har spillet spil. Det er det eneste, jeg har lavet. Hvad for nogle spil spiller du så? Inscription. Fedt. Mette! Hej! Hvad skal jeg? Jeg gider ikke. Hvad for et valgfag har du stået for i dag? Volley. Og har børnene været gode til volleyball i dag? Børnene? Eleverne? De har været vildt gode, faktisk. Okay. Højt niveau? Ja. Det synes jeg. Chance for, at de slår lærerne mod eleverne. Ja. Så må I hellere træne. Nogle af dem, der slet ikke har valgfag, faktisk slet ikke har skole i en hel uge, det er vores køkkenhold, som skifter hver uge med nogle forskellige elever, der kommer ud i køkkenet. Og sørger for, at vi alle sammen kan få noget mad. Og vi står her med Carly, så træder lige lidt frem. Hvad synes du om at være på køkkenholdet den her uge? Jeg synes, det er kedeligt, fordi vi vasker kun op. Det er forståeligt. Det glæder jeg mig heller ikke til, så. Tak. Nu har vi fundet nogle af vores andre kammerater, der også er somi. Og hvad har I lavet i dag? Vi har lavet en video med vores 10. P-klasse. Fedt. Og nu sidder vi og ser TikTok. Og ja. Glæder du dig til sangteam, Benjamin? Det bliver chilleren, tænker jeg. Bare sidde og slappe af. Nice. Ja, det var vist det for i dag.